Økonomisk vækst og feudalsamfundet i højmiddelalderen. I dette PowerPoint skal vi gennemgå feudalsamfundet og dens opbygning, selvopfattelsen og fæstebønder. Så skal vi også høre noget om økonomisk udvikling, årsager til økonomisk vækst, før og efter. Pyramideopbygning. Feudalsamfundet var hierarkisk opdelt, det vil sige, at kongen var den øverste i samfundet, under ham var stormændene, og ejet af stormændene var fæstebønderne. Men det var ikke sådan, den faktiske opdeling var. I virkeligheden var det kun et system, der omfattede stormændene og kongen. Da al magten lå i denne del af pyramiden, havde fæstebønderne intet at have sagt. Dette var fordi stormændene og fæstebønderne var afhængige af hinanden, da bønderne ved at indgå en ed med stormændene gav stormændene en vigtigere titel, og stormændene til gengæld ville give dem beskyttelse. Dette skabte en loyalitet mellem stormændene og fæstebønderne, som kan sammenlignes med patron-klient-forholdet i det gamle Romerrige. Ed mellem fæstebønder, stormænd og konge. Den ed, som en fæstebonde aflagde hos en stormand, betød faktisk, at de forpligtede deres egen familie i generationer til at arbejde for den samme stormandsslægt. Dette blev først ophævet i 1700-tallet i forbindelse med indførelsen af stavnsbåndet. Da noget af kongens magt blev givet til stormændene, og stormændene fik mere magt, blev kongen afhængig af deres loyalitet, og stormændene blev derfor bedt om at aflægge en ed hos kongen. Dette holdt kongen i en sikker position i toppen af samfundet. Middelalderens selvopfattelse. I middelalderen opfattede folkene som opdelt i 3 befolkningsgrupper. Dem, der beder, dem, der arbejder og dem, der kæmper. Allerede i 800-tallet er der kirkelige skrifter, der beskriver tredelingen. Opfattelsen var en idealisering af den måde, vi beskriver deres samfund i dag, da deres opfattelse ikke var inddelt i, hvem der var mest magtfuld, ligesom den feudale pyramide. Man havde dengang en opfattelse af at være en anden mands mand, i stedet for at være sin egen. Årsager til vækst. Man så i år 1200 plus en stor vækst i både økonomien og befolkningen. Man kunne derfor dyrke endnu mere jord, da man havde flere penge og mere arbejdskraft, hvilket også gav mere velstand. Samtidig med, at man oplevede nye tekniske fremskridt som vand- og vindmøller og en ny hjulplov. Man så meget nybyggeri i form af kirker og domkirker. Det var dyrt at opføre og hjalp sandsynligvis også økonomien, da man skulle købe materialer og ansætte håndværkere. Men man kunne kun opføre disse, da man allerede havde økonomisk velstand. Bønderne hjalp også med frivilligt arbejde, et tydeligt tegn på overskud og materiel velstand, i hvert fald i forhold til tidligere. Uden Rom som supermagt kunne byer som Milano, Genova og Venedig trives og voksede. Blandt andet på grund af deres handelsforbindelser, som blev mere og mere omfattende. I Belgien, Flandern og Brabant voksede klædeindustrien, og i England eksporterede man uld til hele Europa. Før og efter. Middelalderens økonomiske udvikling var relativt stagneret og stillestående indtil 1200 til 1300, hvor man oplevede den her opgang, og højmiddelalderen begyndte. Man så en fordobling i befolkningen fra 35 til 75 millioner. Man gik fra at bruge kvæg som drivkraft til at bruge vand og vindmøller i stedet, og man overgik til trevangsbrug, som var vekslet mellem vårsæd, vintersæd og bræk.